Forberedelse. Her er det vigtigt, at når du har produktet, du lige læser labelen. Vær opmærksom på, at du bør bruge handsker. Det er et meget skrapt produkt, så hvis det kommer på huden, så gør det ondt. Skyl af med koldt vand. Hvis du får det i øjnene, sørg for at skylle med koldt vand og kontakt din læge omgående. Selve processen er ganske enkel. Åbn for dysen på flasken. Sprøjt ovnen til. Luk ovnen. Tænd ovnen på 50 grader og lad ovnen blive varm. Når ovnen er varm, så sluk for den. Tag noget vand, rent vand, og begynd stille og roligt med din svamp og skrub det af. Det vil skumme op, som du ser her på billedet, og stille og roligt kan du fjerne det. Fjern det eventuelt med noget avispapir eller noget papir. Når hele ovnen er rengjort med vand og alt sæben er væk, tør efter med et viskestykke eller en ren klud, sådan at der ikke efterlades rester i ovnen. Ovnen vil altid være den stand, I har den i. Vi kan altså ikke gøre gammelt til nyt, men vi kan bestemt gøre det rent.